begyndelsen var der kun mørke. Og i mørke fødtes dæmonen Saal, sakidernes hersker og menneskets undertrykker. Men ud fra skyggerne trådte Kran, krigeren over alle krigere og bærer af gudernes sværd. Han befriede mennesket og ledte dem til sejr. Sejrens pris var høj. Tikran fik et sår gennem hjertet, der blødte i 7 dage og 7 nætter. Og 100 krigere drak af hans blod. Og tog hans styrke. Og Kran så på dem og så, at det var godt. Og så døde han. Således skabtes barbarerne, sønner af Kran. Styrke, mod, frygtløshed. Det er det, der var Krans gave til vort folk. I tusindvis af slægtled, generation efter generation, har hans blod bruset ufortyndet i vores år. Det er det, vi fejrer hvert år på denne dag, inden vi drager på togt. Men først og fremmest er det Krans blod, der gør, vi barbarer er de største krigere i hele Metallonien. Okay, Ronald, så er det din tur. Ronald er syg i... Ronald er syg i dag. Ronald! Kan I ikke bare springe mig over? Jeg har lidt ondt i albuen. Måske er jeg ved at få sådan noget senehinde. Skide. Skinebensbetændelse. Ej, for helvede, Ronald. Kom så. Læg alt din kraft i slag. Det glæder mig. Lad være til at se. Kom så, en til. Kom nu. Du er nødt til at holde dig i form, inden vi skal afsted på togt, Ronald. En barbar, der ikke kan svinge en økse, er... Ja, det er i hvert fald ikke nogen rigtig barbar. Hvad fanden skal jeg overhovedet på togt for? Jeg går bare i vejen. Kan jeg ikke bare hænge ud herhjemme? Du er søn af Kran, Ronald. En søn af Kran drager på togt og dræber monstre og vender hjem i ære. Det er det, der er selve essensen af at være barbar. Onkel, prøv lige at se på mig. Hvad skulle jeg kunne gøre mod monstre? At spænde muskeldragten og håbe på, at de dør af grin? Hvad så, Ronald? Har du fået dig nogle muller? Skide sjovt, mand. Så har du måske fået dig nogle hjerneceller. Hvad? Hvor?
Hvis der er en på ryggen, gider du så ikke lige presse den ud? Det er kraftedeme typisk, man får sådan en lige, når du skal være fest. Hør her, knægt. Når man går på togt, gælder det mere om at have store nosser frem for overarm. Heltemod. Når du først har fattet det, så er det ikke noget problem at gå på togt og knuse fjenden. Nej, okay, men det kan godt være, det er bare mig. Jeg har bare lidt svært ved at overse det faktum, at man ligesom kan dø af det. Hold nu bare kæft og træn. Det er ret tungt. Alle mand til våben! På jeres pladser! Afsted! Rolig. Rolig. Vent. Vent. Rolig. Hvem der? Vi er mester Florian Kvad, skriver og skjælder gudernes nåde, og vi ønsker blot mod ydmyg betaling naturligvis at berige eders bornkædige myskle spektakulære med ædle sonater om eders fordums helte og heltinder. Sange til fester. Fester? Prøv for eksempel at tjekke deres utrolig farlige tuber på taget. Så smut det ind. Typisk. Kendt mig 100 år siden, jeg sidst har flækket en pandeskab. Hvordan fanden skulle jeg vide, det var en tuba? Hallo, jeg ved ikke, hvad en tuba er. Wow. Hallo, tøsser. Hvad siger til at vaske min sygt virile, spændstige, møgbeskidte, dyrstrenge lud? Der skal øves kvad, ikke fjantes, unge Alibert. Kunsten kalder. Vi skal være klar, inden festen begynder. Og må der ikke bare en lille smule tid til at gå rundt og kigge? Nej. En rigtig skjald skal huske alle kvad ned til mindste detalje. Hvor perfekt behøver det at være? Er det ikke snart på tid, vi kommer på jog? Og barna, de skal afsted i morgen. Vi kunne tage med dem ud og opleve noget. Sving med ørerne, du ved. Jeg skal møde tøser, mand. Jeg mener, skriv nogle meget vigtige heltekvad. Eller sådan noget der, du ved, med de der vers. Unge Alibert. Først når du kan alle kvad, der nogensinde er blevet digtet, er du parat til den slags. Hvad? Det kommer til at tage 100 år, mand. Det kan noget sludder, så lang tid tager det overhovedet ikke. Jeg var kun 57, før jeg var færdigudlært, og det er jo ingen alder, vel? Fucking stram. Det er da god, mand. Er der en af jer pattebørn, der kan bælge en fræk fadelskud? Alibert! Nå, men så var jeg på jagten anden dag, ikke? Og så ser man lige mig rende ind i en børnehave. Hopla. Værsgo, skatter. Det skal du da have. Ej, hvor er man vildt nuttet. Det er Den fremhæver virkelig dine øjne. Og den her skal jeg også lige se. Det er sådan en rigtig usynligheds body lotion. Ja, jeg brugte den sidste år, da jeg sneg mig ind i et harvand. Wow! Så er det ikke. Total listepik. Så kan man slet ikke se, hvem der angriber. Okay. Der var det igen. Og nu stoppede det. Og nu kom det igen. Roland, kan du være? Hvem så er der, Ronald? Det vil slet ikke stoppe. Satan i helvede, din fede nar! Ja!
Alle Krans sønner er samlet. Fyrst Volkazar. Så er det tid. Kan jeg ikke tage vagten lidt? Hvad så med festen? Jeg var sådan lidt træt. Okay da. Så husk at blæse i hornet, hvis du ser noget mistænkeligt. Tror du kan klare det? Det er sgu da røv lige meget, om jeg kan tro det er lortehorn eller ej. Jeg skal bare være alene, okay? Det er et stort horn. Husk, træk vejret ind. Dybt ned i maven. Og så... For helvede, onkel. Hvem fanden er det, du forestiller dig, der skulle angribe os? Vi er fucking barbarer. Vi har smadret alt på den nordlige halvkugle. Vi er aldrig blevet angrebet, for helvede. Det kan godt være, men det er princippet i det, som er vigtigt. Den dreng tager livet af mig en dag. Fucking barbar, mand. Hvad fanden er nu det? Vi bliver angrebet. Vi bliver angrebet! Tag jeres våben! Vi lytter og lyder. Lad helvede regne ned. Jeg kan ikke huske, vi har bestilt noget fyrværkeri. Vi bliver angrebet! Forsvar jer! Himlen vil have lovet, de er reddet. Er du gal, en fucking syg party, mand? Nu tror jeg ikke, der er flere tilbage. Han er min. Vi er totalt løbet over hende. Hvorfor blæste du ikke i hornet? Jeg prøvede! Det gjorde jeg virkelig! Du prøvede? Prøver er bare ikke godt nok, Ronald. Kom op! Vi må redde de andre! De berømte sønner af Kran. Hvor patetisk.
Læg dem i lænker. Ingen må efterlades. Vi barbarer underkaster os aldrig! Alle skal adlyde mig. Fem bort. I hørte fyrst Valkasar for de sidste barbarer i vognen. Kom så! Hep! Ind med ham! Afsted! Kom her! Jeg er ikke inde! Hvad fanden? Husk jeres skårtasker! Jeg mener, jeres økser! Vi kommer ikke tilbage og henter det! Afsted! Herre general, vi har et problem. Den her fange passer slet ikke til lænkerne. Hvad gør jeg? Skal jeg bare smide ham væk? Ja, det er ikke en barbar. Træk ham ud bagved og aflive lortet. Tusind tak! Heldig skider det kraftet med altid ham, der får lov at aflive. Lædertøj, det føles godt. Lædertøj, det føles godt. Så bonus er det rigtig flot. Bonus er det rigtig flot. Hold kæft, jeg forstår, drenge, det her. Shit, det er nat, mand. Mit hoved, mand. Byen er pænt snart, hva'? Hvor er alle de andre hen? Er det taget til afterparty? Hallo, vent dig. Onkel, du lever. Ikke længe endnu. Kran kalder mig hjem. Nej, onkel. Det er sikkert bare et kødsår. Ronald, da dine forældre døde, svor jeg at tage mig af dig. Og det løfte har jeg holdt. Men nu er det din tur til at love noget. Lov mig, at du vil redde de andre. Det skylder du dem. Hvad? Nej, men det kan jeg jo ikke. Lov mig det. Du må rejse mod nord til oraklet. Han vil hjælpe dig. Oraklet? Hvordan? Du er det eneste håb, Ronald. Den eneste barbar, der er tilbage. Onkel? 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 Goraks usynlighedsgreb. Jo. Hvad sker der? Skal du på togt? Nej. Jeg skal bare ud og finde de andre barbarer. Okay. Det der togt? Ja, du skal på togt. Jeg skal ikke på togt. Jeg skal finde min landsby. Det er da sygt meget togt. Vent lidt. Hvem er du? Dags. Alibert. Skjald. Det er skide hyggeligt at følges med dig. Nej, vent. Prøv at Du høre. kan ikke sige nej, for jeg kommer bare med alligevel. Ja, Men... det bliver så fedt, mand! Ved du hvad? Når vi alligevel nu er ude og gå rundt, ikke? Skal vi så ikke tage et smut forbi Amazonland? Nej. Det er bare fordi, jeg hørte, at pigen dernede skulle være sindssygt dejlig. Det skal undersøges. Prøv at høre. Det er rigtigt. Vær at følge efter mig, okay? De der tøser, de er stanglidelige. Vi bliver nødt til at tage derhen. Nej. Fuck, du er kedelig, mand. Nu ved jeg, hvad vi gør. Og vi tager til Berylia. Der har damerne haler og 4 patter. Det kunne være for sygt, mand. Nej, det kunne jeg ikke. Kom nu. Hvad skal vi overhovedet her? Jeg skal tale med et orakel.
Hvad er det? Sådan et slags turistkontor, eller hvad? Oj. Syg crib. Hallo? Hallo? Det er jo sat med politi. Jeg har siddet her siden i onsdags. Kommer du, eller hvad? Undskyld, hvad? Jamen, jeg skal sgu da tage os for at dele din dumme pap. Er det ikke hjemmehjælpen? Hvad? Nej, vi er ikke. Vi er... Altså, jeg mener, Gundar har sendt mig. Sådan, kom bare i gang. Og vær forsigtig med hæmorriderne. Han er en mægtig krigsherre, denne fyrst Volkazar, som I taler om. Sakidernes mørke kraft beskytter ham. Nu var jeg sådan set heller ikke specielt interesseret i at slås med ham. Jeg vil bare gerne finde min landsby. Volkazar higer efter magten over hele Metallonien. Indtil videre har ingen kunne stoppe ham. Et uigennemtrængeligt panser omslutter hans krop, så intet våben bider på ham. Kun ét sværd har styrken til at knuse ham. Se. Sygt! Hvad... Altså, er der så specielt ved det? Det burde særligt du vide, barbar. Det her er Krans sværd. Nej, det er en joke, ikke? Ej, helt ærligt, det findes jo ikke! Alle barbarer har sgu da let efter det skide svært i tusindvis af år, og der er aldrig nogen, der har fundet det. Jeg er ked af at sige det, men det er bare en fjollet historie for helvede! Krans sværd er en myte, din lille skid. Kun det kan skade fyrst Volkazar, og det vil aldrig lykkes dig at redde din landsby uden at få ramt på ham først. Men det er jo ikke. Kun en stor kriger uden frygt i hjertet vil have styrken til at bruge det. Uden en stor kriger vil du ikke kunne besejre Volkazar, og uden en stor kriger vil din stamme være fordømt. Men jeg kan jo også være ligeglad. Jeg er jo bare et orakel. Det er jo heller ikke min skyld, at barbarerne er blevet bortført, vel? Tiden nærmer sig hastigt. Sakidernes tempel må vække snart, ellers bliver det umuligt at udføre ritualet. Kravens sønner fanget. Min mission er fuldført. Fantastisk, herre. Nu kan intet stoppe os. Mægtige Sal. Kravens sønner er samlet. Vågen fra din død. Hvad sker der? Endelig. Hvad nu? Den mægtige Sal er ikke tilfreds. Der mangler en søn af Kraven. Umuligt. Men jeg forstår ikke. I vil efterlade ingen i live. Jeg skal bruge blodet for alle levende barbarer, og så lader du en undslippe. Ja,
Jeg kan ikke forklare. Find ham til mig nu! Hvor de er på top, Dalibert og Ronald, de største helte i Metallonien. Det bliver så godt! Og pigerne, de siger, Dalibert, du er så lækker! Min landsby er blevet brændt ned for øjnene af mig, og jeg skal finde Kransværd, som ikke har den fjerneste idé om, hvor ligger henne. Så kan du for fanden ikke være stille i bare 5 minutter, så jeg kan få lov til at tænke. Hey, jeg kunne også synge en barbarsang i stedet. Guds skyld, nej. Og Kran, han drog sit stolte sværd, og jo med al sin kraft. Klingen dybt i sarkiden skal, pandeskallen bræst. Den sang. Hvad? Hvad var det? Det var bare Krans kvad. Krans kvad? Der er 2073 vers, og jeg kan dem alle sammen udenad. Og jeg siger dig, Kran har fået total meget fisse i halvdelen af dem. Men altså, hvorfor har du ikke sagt noget om det? At han får total meget fisse? Nej, om sangen. Den handler om Kran for helvede. Du har lige sunget et vers om hans sværd. Ej, det? Er der så også et vers, der fortæller om, hvor det ligger? Prøv at spole frem til slutningen. Fra Krans bryst, hans blod, det flød, det blødte dag og nat. Nej, efter han dør. Kom nu, syng! I hans grav blev svær lagt, stedet er nu glemt. Kun visdommens bog i Elvergård ved, hvor det er gemt. Visdommens bog i Elvergård? Det er jo det! Hvad? Vi må til Elvergård og læse i Visdommens bog. Skal vi det? Ja, det er jo sådan, man finder sværet! Og Elverbier, de er pishamrende lækre. Det bliver et fedt tok, det her. Okay, jeg har 2 regler på den her tur. 1. Det her er ikke et togt. Og 2. Hvis vi ser noget, der bare har den mindste smule med noget togtagtigt at gøre, så går vi i en stor bue udenom. Er det en aftale? Udenom. Tjek. Godt så. Jeg er lidt i tvivl. Er det regel nummer 1 eller 2, vi lige har overtrådt? Løb for livet. Shit. Hvad fanden er det her? Hvem er du? Er du en af dem? Svar mig! Jeg er bare en tilfældig forbipasserende. Jeg sværger. Det var virkelig ikke min mening at forstyrre dig midt i din nedslagning af tilfældige mænd. De udfordrede mig til duel. Nej, ikke igen. Skrid med dig. Du kan få lov at leve. Jo, Ronald, hun er sgu da den kriger, vi skal bruge til Krans sværd. Hvad? Er du sindssyg? Hun er jo fucking voldspsykopat. Ja, præcis. Hvad venter du på? Spørg hende. Nej. Vatpik. Jo, Smukke. Jo, min ven Ronald, han vil gerne spørge dig om noget. Nej. Han vil gerne spørge om sådan en frisk krigertøs som dig kunne have lyst til at komme med på sådan et togt, du ved. For at redde hans landsby. Alibert, for helvede. Og som en lille bonus vil jeg godt lade dig spille lidt på fars slut her omkring lejrebålet. Hvis du forstår, hvad jeg mener. Jeg ved ikke, hvad han snakker om. Altså, jeg kender ham faktisk ikke. Læg din hånd på min lut, og lad mig lære dig at Jeg er ikke interesseret i at lære at spille på dit instrument. Øv! Hvor skal du hen? Der er ordentligt godt spar. Jeg sagde jo, at det ikke var en god idé. Vi er nødt til at finde en anden til at redde barbaren. Sagde du barbarer? Ja. Barbarerne? Er det din landsby? Jo. Dem, som man siger, er de største krigere i hele Metallonien? Ja. Det er en hverdagsag. Jeg tager med jer. Undskyld, hvad? Jeg er Sandra, skjoldmø fra Skjoldmøernes klan. Hvor er I på vej hen? Vi er på vej til Elveriet, men vi skal bare lige finde ud af, hvor det er hen først. Vi får brug for en vejviser. Der ligger en by i nærheden, hvor vi kan finde en. Følg med. Ej, vent. Hey, du kan ikke bare... Har du et problem med det? Nu... nej. Super. Kom. Jeg sværger, der scorer hende, mand.
Barber mine ben og kald mig for Susan, hvis det her ikke er det sygeste sted nogensinde. Okay, vi skal herind. Okay. Hvad så der, røvhuller? Er der ikke en af jer, der gider at ringe efter en taxa? Fedt, der er happy hour. Der er mange derinde i dag. Hold jer bag mig. Wow. Vi går stille og roligt ind, finder vores vejviser og går igen, inden nogen lægger mærke til os. Og uden at slås. Okay? Please? Som du vil. Tak. Bing, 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 bing. I din røv. Ja, så sagde jeg også til hende. Din bryster, de ser træt ud. Skal ikke holde den for dig? Din mor har altid haft de længste patter, mand. Hey! Nu stopper du, Nakker. Jeg er træt af at se på dig. Jamen, jeg siger, at hun bliver stigt, Tossen. Ja, man kan ikke vinde dem alle sammen. Ikke prøve. Jeg kan. Hvad skal du have? Vi leder efter en vejviser. Der er kun én tilbage. Nede bag os ved lokumerne. Spørg efter Elrik. Hallo, hvem har bestilt? Okay, tak. Hey. Er du Elrik? Vindstemme lyser i aften solens favn. Stjernernes børn leder mod sol til hvile. I mørket lyder kun eftertænksomhedens stuk. Jeg fornemmede, du vil komme. Vi elver er forbundet med alt levende. Lad vores sjæle mødes. Du bærens fantasi og pungmusens vilje. Blodbøgens musik hviler i dit hjerte. Korma min lendo a kalalia. Ja, det lyder spændende. Ved du hvad, jeg hedder Ronald, og vi er nogle stykker... Navne har ingen betydning. Okay, men jeg har brug for at få vist vej hen til... Ja, det er fint. Men drejer det sig om åndelig eller fysisk vejvisning? Vi skal til Elvergård, men jeg har ikke så meget guld, så... Vindens stemme vil fortælle mig, om jeg skal hjælpe dig. Stå stille! Lad mig penetrere din aura. Hvad? Korma min lindora kahelia. Korma min lindora... Vinden fortæller, at jeg skal følge dig. Min bue vil synge med dit svær. Jeg er red. Okay. Nu skylder du mig 200 guldstykker. Det fandt ham. Min bue vil synge med dit svær. Ja, kom, lad os skynde os ud. Hey, Skjoldmø! Går du allerede? Hvad siger du til en lille dans? Hey guys, undskyld, det er okay. Altså, vi går nu. Ja, nå. Jeg accepterer jeres udfordring. Hvad? De må besejre mig. Eller dø. Det var for fanden aftalen, at vi ikke skulle have problemer. De udfordrede mig. Du lovede. Ind og ud, uden at slås. Okay. Så styrer du det helt selv. Hey, Skjoldmø, hvad bliver det til? Venner. Jeg ved godt, at I synes, det er super fedt at slås og sådan. Men vi har faktisk en lille smule travlt. Og jeg er sikker på, at der er masser herinde, der har lyst til et godt gammeldags slagsmål. Så hvis det er okay med jer, så tror jeg bare, vi smutter. Blander mig ikke. Hvad? Dejlig suppeben, det her. Bare ryd dig ordentligt, mand! Har du set sådan en her før? Jeg kan godt lære dig at spille på den. Hjælp! Gør den der liderlig, ha? Jeg fornemmer stor aggressivitet i lokalet. Nogen sidste ord, Stump? Han er død. Hvad fanden? Ja,
Det der, det er kraftedeme for ulækkert, mand. Kan du fandme få et nyt røvhul, din lille lort? Det er nok. Lad ham være. Sorte rytter. Tag ham! Ingen sætter sig op mod Fyrst Volkazars rytter og udstoppet! Altså... Hallo, hvem er det, der har bestilt en dobbeltmand Hatas? Af i røven. Det er fabelagtigt, herre. Et pletskud mere, og de vil have slået deres personlige rekord. Men herre, vi må og skal finde den sidste sønderkran inden næste fuldmåne. Hold nu kæft, du ødelægger min koncentration. Hallo? Målet undslap her. Opgaven er mere kompliceret, end vi troede. Barbaren har fået hjælp af en meget stærk kriger. Vi får brug for forstærkning. Jeg tolererer ingen ydmygelser. Bring dem til mig. Begge to. Er du sikker på, at du ved, hvor vi er? Det virker altså, som om vi går i cirkler. Vinden taler til min sjæl. Vi er snart i elvernes rige. Jeg kan mærke det. Det sagde du også for 2 dage siden. Vi er jo faret vildt for helvede. Vi kommer til at dø af tørst, ligesom de fyre der. Hvad er det, der er så sjovt? Jeg har hørt mange historier om barbarers mod og styrke, men du har ingen af delene. Du går bare og klynker og piver over alting. Det er pudsigt, hvis man tænker på, hvad det er for en slægt, du stammer fra. Synes du det? Hvorfor følger du overhovedet med, hvis du synes, jeg klynker så meget? Hvad fanden er din deal med barbarerne? Det er min egen sag. Stop! Se. Og det betyder... Vi elver kan kommunikere med alt levende. Jeg vil forene mig med den sjæl og få den til at vise os udgangen. Korma min lindua kaelia. Korma min lindua kaelia. Korma min lindua kaelia. Din smukke elverlæbe! Der! På den anden side, der er ikke labyrint på den anden side! Indgangen til elveriget. Jeg har gjort det. Elverport. Jeg er helt for dig. Sagde du ikke, det var en indgang? Kom. Stop! Først må vores sjæle vejes af portens vogtere. Kun de af den rette støbning kan få lov at gå igennem. Og hvad så med dem, der så ikke har den rette støbning? Hvad, hvem? Nå, jamen, de vil knuse klippevæggen. Hvad? Nå, skal vi gå? Jeg synes bare lige, jeg vil sige det. Jamen, det kan jeg jo ikke. Hvad? Altså, helt ærligt, mand. Jeg er en ynkelig barbar. Jeg ligner ikke ligefrem noget, der har den rette støbning. Jeg tror ikke, det skal forstås på den måde, Rona. Glem det. Vi går udenom. Jeg synes ikke, det er en god idé. Når man er på togt, er det bedst at følge vejviseren. Spar mig. Det eneste, vi vil få ud af det, det er at blive slået ihjel.
Men når du nu alligevel vil kalde det her et togt, så lad mig lige minde dig om, at det er mit togt. Og jeg bestemmer, at vi går uden om den latterlige port. Kom så! Se! Ingen dødsfælder, ingen porte, ingen noget som helst. Nu! Alle de her togt, det er fandme så forudsigeligt. Hvis bare man sætter sig ned og tænker en lille smule uden for boksen, så... Mit haleben, mand! Hvad fanden var det? Vi har krænket portens vogter. Jeg fornemmer. Stor far! styres udenom problemer. Hvordan skulle jeg kunne vide, at det bjerg pludselig ville blive levende? Du prøvede! Her er prøve bare ikke godt nok, Ronald. På en togt vil der altid være problemer. Løs dem i stedet for at gå udenom. Dette er elvernes tempel. Wow. Samlingspunktet for al visdom i verden. Visdommens bog ligger i tårnets øverste kammer. Så månen kan læse i den på sin rejse over nattehimlen. Den er det helligste af det hellige. Fint nok. Så er det der, vi skal op. Tys! Se. Ingen udefra må komme ind i templet. Elverkongens bueskytter har øjne som høge. Shit, de dræber alt, hvad de ser. Så må det blive på den hårde måde. Jeg tager de 2 forreste, mens I løber over. Nej. Jeg gør det. Hvad? Alene. Ronald, tænk dig dog om. De dræber dig, så snart de ser dig. Det ved jeg godt. Men de kommer ikke til at se mig. Der er ikke så meget tilbage, og jeg er den mindste af os. Vent her. Sådan en kunne jeg godt have brugt det gymnasiet. Hvad siger I så? Smart, ikke? Hvad? Du mangler en plet. Okay. Den er top. Fuck, var det typisk. Slap nu af, Ronald. De der små boller er der ikke nogen, der lægger mærke til. Bare vent her til jeg er tilbage, okay? Lad nu være, Ronald. Du bliver slået ihjel. Sikke har det. Så flere har vi. Og der bare har det. Fla, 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 fla. Lidt for hårdt, der har det. Det er hårdt, det her. Fla har det her. Det er for hårdt! Så er det. Galen, lefle kom det har det her. Lefle, Karen, dankele. Der er åbent. Au! Fuck, jeg er i dårlig form.
så været her? Kransvær. Kransvær. Hvordan fanden binder kransvær? Kransvær. Der er den sgu. Kransvær. Ja. Nå, men det var nemt nok. Det er der sgu da ingen op der. نفته هذا فلفل حارة نفته دور قرب نالي النفل حارة نفته Kortet fortæller, at Kran blev begravet med sit sværd i evighedens bjerg. Min elver sjæl fornemmer, at det er langt. Var det ikke det der? At det er lige i nærheden. Skæbnen er på vores side. Jeg tog fejl af dig. Hvad? Det er templet. Du klarede det. Ja, nogenlunde i hvert fald. Du gør barbarerne ære. Tak. Nå, men... Jeg har også en økse, der skal slibes, så... Jeg kom til at tænke på... jeg har jo aldrig rigtig fået sagt... tak for, at du tog med mig. Faktisk så aner jeg ikke, hvordan jeg ville have klaret det uden dig. Okay. Nå, ja, vi må hellere få sovet lidt. Måske finder vi Kransvær i morgen. Så... Jeg holder vagt. Vi elvere behøver ingen søvn. I kan trygt sove. Kan jeg spørge dig om noget, Ronald? Ja, selvfølgelig. Hvordan er barbarerne? Nej, de er ikke særlig kloge. Jeg tænkte mere... Hvordan er de herinde? Nå. En barbar er altid klar til at hjælpe en, når man har brug for det. Uanset hvor farligt eller besværligt det er. Og de tager på togt konstant. De er ikke bange for noget som helst. Svært at tro, at jeg er en af dem, hva'? Og de er dygtige krigere, ikke? Jep. De er de bedste i hele verden. Det er bare så svært at finde nogle ordentlige krigere. Ja. Hvad? Jeg stammer fra en ældgammel slægt af skjoldmøer. Langt væk herfra. Vores religion kræver, at jeg kun må giftes med den kriger, der kan besejre mig i duel. Mange har prøvet at vinde over mig. Men jeg var for stærk. Og for hver duel, jeg vandt, blev jeg bare stærkere og stærkere. Imens kunne jeg bare se på, mens alle de andre fandt sig en kæreste. En efter en. Til sidst var jeg den eneste tilbage. Det gik længere og længere tid mellem nogen turde udfordre mig. Så holdt bejlerne bare op med at komme. De øverste i stammen blev tålmodige. De sagde, at jeg skulle drage ud i verden for at finde en værdig ægtemand. En kriger med styrken til at besejre mig. Hvis en vinder over mig, skal jeg adlyde hans mindste vink. Indtil videre har der bare ikke været nogen, der var stærke nok. Men overalt, hvor jeg har været, siger man, at barbarerne er de stærkeste krigere i hele verden. Så måske kan en rigtig barbar fra din landsby klare mig. Det er derfor, jeg tog med dig. Okay. Okay, hvad? Jo, men altså... Alt det, du lige har siddet og snakket om, hvad har det overhovedet med kærlighed at gøre? Hvad mener du? Jeg vil elske den, der besejrer mig. Jeg har ventet så lang tid. Jeg vil eksplodere. Wow.
Jeg har aldrig fortalt det her til nogen før. Okay. Det føles helt sådan dejligt. Vil du være, Ronald? Det er faktisk dejligt at tale med dig. Du er også dejlig. At tale med, synes jeg. Nå! Okay. Ja, for hvis jeg jo havde ment det på den der. Ja. Altså den anden måde, så skulle vi jo slås nu. Ej, det ville jo ikke være så heldigt. Ja, det ville være sådan lidt mærkeligt. Der er mig i duel. Hvad var det? Jeg ved det ikke. Hey, Elrik? Elverfolk sover ikke. Altså, hvad er det, der siger den lyd? Jeg fornemmer en fæl stemme i vinden. Ingen undslipper fyrst Balthasars rede! Sandra! Ronald! Vent på mig! De er væk. Nej! Afsted! Sandra! Nej. Ronald, vi finder hende. Hvis vi går nu, så indhenter vi dem. Kom. Hvad gjorde du? Jeg aner det ikke. Det er Amazoner. Jamen, jeg synes også, det er nogle store kokosnøddrik. Ja, se mine sko! Ej, ja, er de fantastiske? Det er kun kvinder. Jeg er død og kommet i himlen. Søster, hvad sker der? Hvad er det der? Ej, totalt kikset mavetaske. Hej. Godt at se jer. Høje, dronning. Vi har fanget den her gruppe kvinder ude i junglen. Vi har taget dem med hertil, for at de kan afgøre deres skæbne. Rejs dem op. Lad mig se dem. Højst mærkværdige kvinder. Jeg har aldrig set noget lignende. Hvad er det? Au. Den ene har endda hår på hagen. Hvor kikset. Høje dronning, hvis jeg lige må afbryde... 10 tavlige pigebarn. Hvem har bedt dig om at tale? Men vi er ikke kvinder. Hvad? Altså, vi er sådan mænd, ikke? Mænd? Eller så sådan næsten. Mænd? Himlen være lovet. Guderne har hørt vores bønner og sendt os 2 mænd. Endelig er tiden kommet, hvor vi kan videreføre vores stamme. Før dem til de hellige paringshytter med det samme. Vi tager den tynde først. Ham her, ja, ham gemmer vi til i morgen. Helt ærligt, mand. Det kan ikke være bekendt. Jeg vil også passe med. Det er fucking typisk, det her.
fanget den kriger, der har hjulpet den sidste barbar med at flygte. Ser man det? En skjoldmø. Og til med en ganske køn en af slags. Giv mig et våben og lad mig kæmpe! Bære ting til sin tid. Ingen lægger hånd på mig ustraffet. Så dø da! Du er en kvinde efter min smag. Trist. Jeg bliver nødt til at slå dig ihjel. Tåbelige kvindemennesker. Jeg kender jeres regler, skjoldmø. Du skal adlyde mig nu. Det er din skæbne. Du har besejret mig. Okay, virkelig gerne for fedt. Ja, det er der faktisk ikke. Det er virkelig gerne shit. Yes! Det var kraftedeme på tid. Er det min tur nu? Parringsceremonien er forbi for i aften. Du skal først bruges i morgen. Hvad? I morgen? Det er dronningens ordre. Kom tilbage! Jeg vil også misbruges! Hallo, hvad laver du? Vi må afsted. Hvad? Hvad så med alle amazonerne? Sandra er i fare. Vi må finde Krans svær og hjælpe hende fri, før det er for sent. Det kan sgu da godt lige vente en uge. Hvad? Vi kan da ikke bare lade hende i stikken. Kan vi ikke finde en anden kriger? Jeg vil ikke have en anden kriger. Jeg vil have Sandra. Hallo? Du vil sgu da ikke engang have med til at starte med. Bare kom. Fuck dig! Jeg vil blive her og have Hed Elskov med hotte babes. Det er faktisk den eneste grund til, at jeg overhovedet tager med dig på togt. Nå ja, det glemte jeg. Du er jo ikke på togt. Du var fucking kedelig. Fint. Så bliv her. Du er ikke til en skid hjælp alligevel. For satan! Fucking lort! Hvad fuck har jeg gang i, mand? Ronald, jeg kommer! Jeg ved det. Jeg måtte bare se dig. Hvad? Lige siden jeg så dig for første gang, har min krop skælvet af længsel efter at trykke sig mod dit mandlige bryst. Jeg ved, det er imod reglerne, men jeg må have dig.
Hvis jeg lige må... Jeg kan ikke styre mig selv. Tag mig! Tag mig hårdt! Tag mig! Tag mig! Ja! Ja! Tag mig! Jeg kan desværre ikke, fru dronning. Min ven har brug for mig, så jeg bliver nødt til at gå. Hvad? Men måske jeg kan lige tage til fange igen på tilbagevejen. Svin! Men er du svin? Løb mig ikke på sådan. I skrider for jeres ansvar! Og I pisser på brættet! Ulrik. Er alle de første barbarer? Wow! Hej. Jeg har brug for dit sværd. Jeg skal nok passe godt på det. Det er helt let. Wow. Ja. Det må du undskylde. Sandra? Jeg er ked af det, Ronald. Gang på gang er du undsluppet mine bedste ryttere, barbar. Og så tropper du op her. Pas på! Præcis som min skjoldmø sagde, du ville. Kransværd. Det eneste våben i verden, der kan skade dem her. Sandra? Udmærket. Du har tjent mig vel. Som du har befalet mig, herre. Hvad fanden sker der? Afsted! Sandra! Den her barbar har et stævnemøde med min troldmand. Jeg fornemmer, at Ronald er i stor fare. Gør det, du skal, troldmand. En fornøjelse her. Gorak? Værsgo. Endelig. Mægtige Sal, hør din ydmyge tjener. Blod fra Krans sønner er samlet. Skænk os adgang til dit tempel. Hvad er det, jeg gang i?
Kun én gang hvert 10.000 år er det muligt for Zaal, Takidernes gud, at komme i kontakt med vores verden. Jeg vil bringe ham den ultimative offergave. Sønnerne af den kriger, der i fordomstid sendte ham i eksil til det hensides. Og som belønning vil han skænke mig sin guddommelige kraft. Alle vil underkaste sig. Eller dø! Pis, vi kan ikke nå længere uden at blive opdaget. Må vores fødder svæve som mælkebøttefrø. Fremad, din uslinge! Ronan, hvad er det, der sker her, mand? Hvor det gjort det kraft svært? Der er ikke noget, vi kan gøre. Det ligger på alt der nedenunder, men det er for sent. Skynd dig væk. Jeg er ikke tilfreds med, at de skriger, som de svin, de er! Kom der! Ægteshav, vi skænker dig blodet fra Krans sønner. Lad dit mørke velsigne os. Snart vil jeg være mægtigere end en gud, og du skal være min dronning i det udødelige liv. Hey! Hvad laver du her? Dræb ham. Nej, vent! Jeg er Mr. Albert. Og Skjald. Jeg er her for at spille til jeres fest. I okkulte ritual. Den her kender I måske. Dit lædertøj, det gør mig crazy. På dansegulvet, der kan du se det. Din kranje-charme, det giver mig varme. Lille nusser og søde skat. Hold kæft noget lort. Nå, vi ses. Kom tilbage, din lille lort. Lad den udvalgte træde frem. Ronan! Krans, hvad? Ryk lidt, jeg får dig fri. Skynd dig, I må blive fri de andre. Jeg skynder mig så godt, jeg kan. Satan! Drop det, Splice. Du har ikke en chance. Kom så. Giv mig dit bedste slag. Flot. Det var rigtigt. Satan! Undskyld!
Sandra! Sandra! Du tilhører mig, skjoldmød. Glem ikke det. Ja. Ja. Ronald! Sandra, du behøver ikke gøre det her. Balthasar har besejret mig i duel. Det er min skæbne. Og det er jo mig! Det er jo komplet latterligt, det her. Er det virkelig din skæbne at slå den eneste person ihjel, der rent faktisk holder af dig? Bare fordi en eller anden galning har tævet dig i slåskamp? Sandra! Skynd dem om bund, inden det er for sent. Ned med ålen. Oh, shit! Mørket skal vækkes i Metalonien. Lyden af rædselsskrig skal løfte sig mod himlen. Alle skal underkaste sig mig. Eller dø! Oh, fuck! Krams kvad! Kram tog sit stolte sværd og jo med al sin kraft. Klingen dybt i sarkidens skal. Pandeskallen brast. What? Man skal ramme ham op i panden med Krams sværd. Det er det, der er hans svage punkt, mand. Det er jo umuligt. Der er ikke noget, du kan gøre her. Red dig selv! Undskyld, hvad? For helvede, det her er ikke et sted for dig, mand! Forsvind! Nej, jeg er færdig med at løbe udenom. Ronald! Nu opfører du dig kraftigt nogen. Ja, sådan! Rammer vi panden! Nej, i panden! Hvad fanden tror du, jeg prøver på? Jeg skal knuse dig som et insekt. Jeg bliver sgu slået ihjel! Må mit sigte være skarp som høs og fejlfrit som musvindens. Så stå dog stille! Nu har jeg dig. Lut din so.
min dronning. Drik den her loppe for mig. Hvad gør du? Din ære byder dig at tjene mig. Nej, det er slut. Så dø Okay, folkens! Lad os vise dem, hvordan barbarer virkelig kæmper! Kom til, gutter! Den her for onkel Gunther! Hold da kæft. Min g-streng sidder helt oppe i røven. Ronald! Ronald! Åh, nej. Der ligger Ronald, den største barbar af os alle. Hvad sker der? Han lever! Han lever, kraftedeme, mand! Jeg fornemmer stor kærlighed. Det er så smukt! Nu har jeg ikke udfordret dig til duel, vel? Du har allerede besejret mit hjerte, Ronald. Så blev det cheesy. Så er det tid til øl og bajer, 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 øl og bajer. Skal jeg lige se noget sygt? Wow! Oj. Det er godt. Jeg fornemmer virkelig kraftig mjose omkring et haleben. Jamen, jeg har også været spændere på et læderkorsen hele ugen. Hold da kæft, mand! Du kan lige sige noget. Det er faktisk vigtigt. Og Ronald, den tastigste barbar i verden. Skål! Hvordan fanden du drikker, Ronald? Fucking barbar, mand! He was a weak boy, lacked a pair of balls.
hot babes, hairy babes, yummy balls, and oily muscles too.